Vi til poser. Slowly Buddha. Jeg prøver at skate over det der, ikke? Men han failede. Jeg laver maling på. Wow. Jeg tror, jeg laver havoc. Det gør du også. You're making fucking havoc, you're making fucking havoc. Blok 33. Vi er nu gået i 5 timer, og vi keder os. Og hvem skal starte igen? Imo. Gay. Bad boy. Kan da. Altså tager den han gav. Hungry. Yep, that was a fail. Oj! You 5 kilometer. Oh god, no! Nigga, you fucking hit is in the way. Get the fuck up. Can take det der. Fuck. Filmer ikke mere. Fuck dig, ikke? Fuck dig. Nu er han bare ude i kraften. Fucking voldtager dig. Fucking ikke voldsomt. Så skal du bare lade være med at svømme græs. Ej, voldtager du mig, hvis jeg kaster dem ud i gang? Ja. Jamen. Nej. Og det er sæsongræs. Ja, det ved jeg godt. Skulle du måske købe noget mad til os? Hvad er det? Nej, du har. Ja. Jeg har en cash. Og du er Nive. Jeg har penge. Selvom jeg havde konfirmation i går. Jeg ved faktisk, at du har mega mange penge. Haha. No cash, you can use them. Working. Det er lige, og det kan være, vi må få pizza. Oh god, Jesus! Ikke dig. Okay. Nej. Over det 20. Okay. Nej. Åh, det er færdigt. Jeg skal bare pizza. Nej, normalt. Pepperoni pizza. Jamen, så kan du købe en selv. Gå lidt højere. Nej. Det hører jeg ikke. For en bror. Det er magskæring. Nu fik mig bare din røv. Jeg har alligevel mega den her år, så det er ikke en grøn udvikling. Det er bare min pizza. Nå. Så fik mig bare Det bælte ikke virker som et bælte på der. Så det er ikke sådan, at du ringer til mig, og så kører det op til ikke. Så det er ikke ret. Det var godt her. Vi lader bordet blive, jeg hader det. Nej, jeg vil gerne have det. Jeg giver det til min lillebror og bilder ham ind, og jeg har brugt mega mange penge på det. Kun til ham. Det er den, der er udlægget. Kig udlægget der. Hvad fanden laver du? Jeg hader det. Hvad fanden laver du? Jeg vil gerne have det. Tag det. Ja. Og vi filmer det der pakke. Awesome. Fordi du ligner en hest. Nej, kom med, du ligner en kat. Nej, du ligner en kat. Ja, jeg har fået det. Du har fået at vide, at jeg ligner en fisk. Du lige sagde, at jeg ligner en fisk. At du har fået at vide, at jeg ligner en fisk. Nej, jeg ligner. Okay, så er det også sådan en bank. Det er godt. Det er mere sådan en fed ko.
Nej. Han er en flot kat. Du ligner en død ko, Mark. Det ligner en rådden ko. Nej. I Ja, det var fedt. Det ligner en ko er død, så ser den stadig ud som en normal ko. Den er fyldt på hovedet, mand. Det er en ko. Men det er så sindssygt hyggeligt sådan. Jeg har gjort med en video, hvor jeg bare så rundt i. Det er irriterende, så godt. Du er alt for mere, Ej, det går det. Oh, I better go stop this shit. Walking on the sunshine. Oh, walking at the sunshine. Happy slapping. Hvad fanden laver du? Don't be wicked. Hvad er happy slapping? Det er sådan noget, hvor man smadrer folk, mens man filmer det. Punch! Full punch! Åh, du klarer det eftersøgende fint. Ja, så er det en pik. Bitte ven. Jeg skal lige prøve, jeg mener det. Yep. Så kommer jeg her. Så kan jeg ikke komme videre. You see fucking Peter? You said you have to push it. Go. No. Go now. Yeah, I'm cheating. It's even twice.